Velkommen til Bitsy Magicals. Sådan gør du videoen. Med den her video lærer du din Bitsy Magicals at kende på 0,5. For at forlade Try-Me-funktionen skal du blot swipe en enkelt gang fra venstre til højre på swipe-strimlen. Sådan her. Wow, en juvel! Lad os trykke 3 gange på juvelen og se, hvilken figur vi får. Se! Kittycorn siger hej til dig. Lær at lege med din Bitsy ved at følge instruktionerne på skærmen. Husk altid at begynde oppefra, når du leger med din Bitsy. Ikke prikke, gribe fat eller hive i displayet. Sådan her kan du kæle med Kittycorn. Vug din Bitsy fra venstre til højre for at få Kittycorn til at falde i søvn. Du kan også vugge din Bitsy frem og tilbage. Eller ryste den. Du kan også løfte den hurtigt op. Du kan give dine Bitsy Magicals mad ved at swipe hen over swipe-strimlen og få madikonet frem i menuen. Tryk på ikonet for at give din Bitsy mad. Og nu, lad os prøve den nye tryllestav. Swipe hen over swipe-strimlen til tryllestavsikonet dukker op i menuen. Tryk på tryllestaven for at få den frem. Ryst så æsken for at svinge med tryllestaven og forvandle dine Bitsy Magicals. Se! Kittycorn er nu en frø! Når du er færdig med instruktionerne, kan du begynde at lege med din Bitsy. Og husk nu, ikke prikke, gribe fat eller hive i displayet. Altid kun begynde forsigtigt oppefra. Du kan samle på juveler for at få flere Bitsy. Juvelerne finder du i skattekisten. For at få en juvel frem, tryk på skattekisten i hovedmenuen. De enkelte juveler indeholder de spændende figurer. Du kan samle på hele 20 fantastiske Bitsy Magicals. Rør ved den juvel, du vil have. Tryk flere gange for at flække den, og se de nye Magical Bitsy. Wow, det er en baby fairy firefly. Når en Bitsy er kommet ud af en juvel, ryger den ind i din samling, og du kan finde den på slottet. Rør ved slottet for at åbne det, og swipe gennem alle dine Bitsy. Rør så ved en Bitsy for at vælge den og lege med den. Og husk nu, at når du åbner din Bitsy-æske første gang, ligger der allerede 2 juveler i skattekisten. Men du kan samle alle 20 Bitsy Magicals. Det var alt, hvad du behøvede at vide for at få den vildeste oplevelse med dine nye Bitsy Magicals. For mere information, gå ind på bitsy.com, hvor du kan finde din startguide på alle sprog. Bitsy Magicals. Så meget leg, så meget sjov, så meget magi.